Hjem med Sanne Salomonsen klaver. Det har vi her. Det lyder sådan her. I toppen, der har vi de her tre toner. Tonen mellem de to sorte her. Så. Det ligger i forspillet, og det ligger i verset. Så har vi noget bas, og der skal vi herned. Det var forspillet. Så kommer verset. Kommer omkvædet. Og bagefter så kommer verset en gang mere, og omkvædet en gang mere.